På Aarhus Hovedbibliotek har man gennem mange år kunnet låne bøger uden hjælp fra en bibliotekar. Og siden 2003 er også afleveringen foregået selvbetjent. Altså, de fleste, de synes jo, det er dejligt. Bortset fra, når det ikke virker, så synes de, det er rigtig træls. Men vi er så flinke til, når de kommer over til os og siger, at de ikke kan aflevere, så går vi med dem herover og viser dem, hvordan man bruger det. Altså, det der sker her, det er, når man putter bogen ind, og den vender rigtigt, ligesom den gør her, så man kan læse forsiden. I det øjeblik, den så rammer læseren, så vil den fortælle, at når den her bog, den nu rammer op på toploaderen deroppe, så rammer den ned på en af de vogne, der kører rundt i systemet. Og når den vogn den er ude for afkast et eller andet, så skal jeg smide mig af, fordi den hører hjemme i børneafdelingen her på Hovedbiblioteket. Afleveringsmaskinen har betydet, at man har sparet 4 stillinger. Jamen det betyder, at man får frigjort nogle folk til andre ting. Man får frigjort nogle ressourcer til at kan vejlede brugerne meget mere, end man kunne tidligere. Mere spændende arbejde, ingen arbejdsskader og ondt i armene og ryg. Så det har været rigtig godt. Selvom brugerne af Aarhus Hovedbibliotek i dag klarer mange ting selv, må bibliotekarerne stadigvæk sætte bøgerne på plads.